Nu skal du se, om du vil eller ej. Du skal. For nu sker det. Se, der står et kloster i Østerled, omkranset af en høj, tyk mur. I klostret bor munke. Ja, du ved, hjertens fromme munke, som læser i tykke bøger. Og så bor der en dreng. Johannes hedder han. Han skal lære at blive munk. Men der er røvere i Jøringeskoven. Højt oppe, dybt inde i skoven, bor røvermor med sine 5 røverunger. Jeg er røvermor fra Jøringeskoven. Rør mig så, hvis du tør. Johannes hjerte banker af skræk og rædsel. Det er nu, de skal slås ihjel. Jamen børn dog, kan I så holde fred? Det er Abed Hans, den ældste munk på klostret og lærermester for Johannes. En krumbøjet olding med langt, hvidt hår. Og så er han en stor kunstner. Hele haven er hans kunstværk. Jamen, han har selv plantet hver eneste lille blomst og hver eneste duftende krydderurt i hele klosterhaven. Og Abed Hans, han elsker sin have højere end noget andet i verden. Ved I så ikke engang, at den store Jøringeskov forvandler sig hver julenat til en blomstrende sommerhave, sker som ved et trylleslag? Se, det får Abed Hans til at spidse ører. Jo jo, jamen vist kender han da eventyret om julemiraklet i Jøringeskoven. Hans bedstemor fortalte ham det, da han var en lille dreng. Men skulle den mon virkelig være sand? Stakkels Johannes. Han er helt ude af sig selv. Jamen forstod Abed Hans da ikke, at det hele var en fælde, som røvermor havde lagt? Jamen kære Abed Hans dog. Julemiraklet i Jøringeskoven. Det er et eventyr. Ja, det er ikke virkelighed. Hør du, der vist grundigt blevet taget ved næsen af den røverkælling?